Vi vil vise, hvordan man laver et spil i Processing. Til første gang skal vi starte med vores setup. Vi starter med at sige, hvor meget plads vi skal bruge ved at skrive size. Og vi sætter vores size til 660, 98 og 392. Så skal vi have nogle billeder. Vi har valgt 3 billeder her ovenover. Så vi siger, giver dem et navn. Første kalder vi fisk. Så der er lige med load, image. Så skal vi smut. Og så skriver vi navnet på den. Det skal være det specifikke navn, ellers vi kan den ikke kunne genkende billedet. Og vi vil også gerne have hejerne med. Kalder den hej. Siger lige med load image. Så skriver vi så koden ind for hej. Den er så hej.gif. Og vi skal selvfølgelig også have vores baggrund med. Baggrund. Load image. Og den hedder så baggrund.png. Og så sætter vi turboparentes slut. Nu har vi vores setup. Men så skal vi først og fremmest gemme det. Så vi har en mappe, vi kan lægge det i. Skrive på skrivebordet. Vi kalder den fiskespil. Så skal billederne så lægges ind i samme mappe, ellers vil den ikke kunne genkende dem. Så åbner vi igen fiskespil PDE. Og nu skal vi så sørge for, at vi kan vise, hvor billederne er. Det gør vi ved at sige p-image. Og så siger vi navnet på den. Vi ved, at vi har defineret fisk til at være billedet af vores fisk. Det gør vi så også med resten af billederne. Og vores baggrund. Så har vi fået identificeret vores billeder. Så nu har vi vores selve setup, og nu skal vi så have sat vores layout ud ved at skrive void draw. Turboparentes start. Vi starter med at definere vores baggrund, som bliver defineret i background. Kalder vi den baggrund. Så har vi vores billeder, vi gerne vil definere. Og det første, vi definerer, det er fisk. Vi giver den først og fremmest x- og y-koordinaterne, sådan så de bliver, så de kan bevæge sig og ikke bliver stabile. Eller, jo. Og vi vil gerne have, at den har en startplacering på 50 og 50. Så vil vi også gerne have tilføjet vores hajer, som derimod skal være stabile og ikke kunne bevæge sig. Derfor behøver vi ikke at give dem noget x- og y-koordinat, men bare give dem deres faste koordinater til at starte med, som vi ligger på 200, 200, 100 og 100. Okay, ja. Selvfølgelig gerne 2 hajer, fordi en er for lidt. 300 på 50 og på 100, 100. Turboparentes slut.
Så hvis vi prøver at køre det nu, kan vi se, at den er stadig ikke færdig, fordi at fisks koordinater ikke er defineret endnu. For at gøre det, så går vi en smule op, og så kalder vi dem int, og så defineret, hvor vores x-akse er. X er lige med 100. Gør det samme med y. Prøver vi igen. Nu har vi så vores start layout. Men vi kan stadig ikke bevæge os, da det er stadig kun et billede. Så nu skal vi i gang med funktioner. Det gør vi ved at sige void keypress. Og så vi siger hvis vores keycode, som ligger på op-knappen, så vil y blive til y minus 10. Så hvis vi trykker på op-knappen nu, vil den bevæge sig opad. Hvor resten af knapperne ikke er defineret endnu. Det gør vi ved at sige else if keycode er lige med ned eller down, det hedder. 2% start. Så er det skal lige holde parentes. Fantastisk. Så y er lige med y plus 10. 2% slut. Det gør vi så med resten af knapperne. Left og right. Og vi kalder dem x er lige med x minus 10. Og den sidste bliver højre, eller right. X bliver lige med x minus 10. Eller undskyld mig, plus 10. Så hvis vi prøver for nu har vi sluttet koderne, så skal vi slutte hele vores void press ved at lave en ekstra turparentes. Prøv nu. Det nu viser, hvis jeg trykker på den ned-knappen, vil jeg kunne bevæge min fisk. Op, bevæger den så opad. Til venstre og højre, højre. Men der er ikke noget modstand i fisken, i hajerne, så vores vi er ikke færdige nu. For at skabe modstand i hajerne, skal vi gå ind og lave noget, der hedder void object. Men for at et void object kan lade sig gøre, kræver det først, at vi ligesom definerer, hvad der skal være objectsene. I det tilfælde her vil det være hajerne. Så vi skriver object og så sætter vi den i loop. Så hver gang at hajerne bliver stødt modstand mod hajerne, vil de så blive med at køre i loop, så samme funktion kører hver gang. Okay, starter med at sige if. Kommer vi til de længere koder. Hvis x er større eller lige med 150, og definerer du ved at skrive 2 overtegn. X er mindre eller lige med
300. Så vi ind der, skriver og igen. Hvis y er større end eller lige med 150, og y er mindre end eller lige med 300, hvis vores fisk rammer ind inden for de her koordinater, vil den blive sat tilbage til et reset point, som ligger på vores 150-50, fordi den møder modstand på hajerne. Gør vi ved at sige x er lige med 100, og y er lige med 100. Det var så vores første haj. Selvfølgelig skal den anden haj også defineres. Gør vi ved at sige else if x er større eller lige med 250, og x er mindre end eller lige med 400, igen og y er større end eller lige med 0, og y er mindre eller lige med 150. Så vil x være lige med 100, og y være lige med 100. Og så afslutter vi igen med turparentes. Hvis vi skal prøve nu, kan vi se, at hvis jeg prøver at nærme mig hegn, bliver jeg sendt tilbage igen. Og det gælder for dem begge to. Vi har nu gjort det umuligt for vores fisk at passere igennem hegn, derfor skal han finde en vej udenom. Men siden koordinaterne kun er sat til 300, 150 og 200 og 400, kan vi lykkes os at svømme over og bagom. Dog kommer vi i kontakt med hegn, bliver vi sendt tilbage til vores startplacering. Og det er så sådan, du laver et spil i Processing.